alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn det er Henriette, og det er lang tid siden, jeg har lavet en video. Jeg ved det godt, og de sidste 4 dage af min julekalender kom heller ikke op. Sorry, håber på at kunne gøre det meget bedre i år. Der er heldigvis lang tid til. Ja, nyt år, nye mål, alt det der. Jeg er lige op over at have eksamen. Det har jeg på torsdag, så der er ikke så lang tid til. Så der sker rigtig, rigtig meget lige nu i mit hoved. Men det vil så også sige, at der starter et nyt hold kosmetikere ude på Syddansk Erhvervsskole her i Odense. De starter, så vidt jeg ved, den 18. januar. Og jeg har fået nogle spørgsmål fra folk, der er lidt interesseret i selve uddannelsen og starter på uddannelsen, som jeg tænkte, jeg ville lave sådan slags Q&A på det. Jeg har allerede lavet en video om lidt forberedelse til, når man starter på uddannelsen, og nu tænker jeg, at jeg vil lave en opfølgende, nu hvor jeg faktisk er færdig. Den første, jeg lavede, det var lige da jeg var startet, en måned inden eller sådan noget, i hele forløbet, og nu er jeg jo ved vejs ende på selve grundforløbet, og kan besvare lidt flere spørgsmål. Så ja, lad os komme i gang. Et af spørgsmålene, jeg har fået, det er, hvorfor jeg vil vælge den i Odense frem for de to andre, København og Aalborg. Det kan jeg ikke svare på, hvorfor jeg vil hellere vælge den i Odense. Nu var jeg så heldig at bo her, så det passede med, at det var lidt lettere at komme ind, eller i hvert fald starte på skolen i Odense frem for København eller Aalborg. Så var der noget af en lang rejsedag, jeg fik. Men ja, jeg bor i Odense, så det var langt lettere, og et let valg for mig at vælge, at det skulle være Odense. Jeg kan hverken sige fordele og ulemper ved alle skolerne. Jeg har jo kun prøvet den her i Odense. Og dem, der så kommer længere væk fra med beboelsesmuligheder, der ved jeg, at skolen har tilknyttet et skolehjem, som man kan bo på, hvis man kommer længere væk og ikke gider at rejse og bruge 3 timer om dagen på at rejse frem og tilbage. Så der er et skolehjem, man kan bo på. Jeg har ikke helt forstand på skolehjem, da det jo ikke er noget, jeg har gjort brug af. Jeg ved bare, at de får lavet mad, tager hjem til deres forældre i weekenden, kommer tilbage igen søndag aften og er klar til en ny skoleuge. Så meget ved jeg. Der er vist også tilknyttet et fitnesscenter, så man kan komme i fitness. Der også. Mere ved jeg desværre ikke. Det er noget, man så skal snakke med skolen om, for at få mere at vide om det. Så er der også, hvad forskellen er på at starte i vinterperioden, altså nu her i januar, eller starte i august måned, som jeg gjorde. Det kan jeg heller ikke personligt svare på. Jeg tror bare, man skal tage det, man føler sig bedst ved. Altså hvis du gerne vil starte, mens det er mørkt, hvis du er en af de mennesker, der kan komme op, mens det er mørkt, så er det jo super fint. Så bliver det jo kun bedre med tiden, når der begynder at være lyst og varmt om morgenen. Så jeg tror helt, det kommer an på, hvornår man får taget sig sammen til at søge ind. Om man har ting, man gerne vil have gjort færdig inden. Ja, altså jeg vil nok selv starte, så snart jeg føler mig klar til at starte. Ja, så er det her med en praktikplads. Og når folk tænker praktikplads, så håber jeg forhåbentlig, at de mener elevplads. Det hedder en elevplads, for at man kan komme videre på selve det her hovedforløb, hvor man skal være 2 år. Men hvordan er mulighederne? Jeg tror, mulighederne er store. Det handler bare om at være ihærdig og ramme det rigtige tidspunkt. Vi startede ca. 30 mennesker på mit hold, og der er nogen, der har fundet mesterlærer, så de har hoppet på mesterlærer i stedet for at få en elevplads. Så vi fik at vide, 3-6 af os vil gå videre på selve hovedforløbet. Det er sådan set også sket, vil jeg mene.
Fordi der er de her, der er røget på mesterlærer, så de er jo reelt set videre. Men det bliver ikke helt på samme måde som folk, der kommer og får en elevplads. Men det er en elevplads. Du finder en klinik, som gerne vil have dig i 2 år, efter du er færdig med grundforløbet. Og så har du din svendeprøve, og så kan du kalde dig selv kosmetiker. Det er sådan, det hænger sammen. Vi var, mit hold, så heldige at komme ud i praktik, som er ulønnet. Så praktik, elevplads, langt fra det samme. Praktik, ulønnet. Vi var derude på klinikker om fredagen. Vi fik 9 fredager tildelt, hvor vi var ude og kunne vælge forskellige steder, så man kunne prøve lidt af det hele. Nogle var det samme sted alle 9 gange. Jeg endte med at være 3 forskellige steder, fordi jeg gerne ville prøve lidt, sådan så jeg kan finde ud af, hvilken vej jeg gerne ville gå. Så ja, elevplads kommer helt an på, hvor ihærdig man er, hvor god man er til at skrive sine ansøgninger og at ramme det rigtige tidspunkt. Så det er svært, men jeg tror godt på, at det kunne lade sig gøre. Ja. Til det tror jeg også, det gør det en del lettere, hvis man har forskellige kursusser, som gør det lettere for de forskellige klinikker at ansætte en med det samme, så de ligesom ved, at hun er negletekniker. Fint, det har vi også brug for. Og så har de ligesom noget, de kan sætte en i gang med det samme, hvis det giver mening. Det håber jeg. Men hvis du alligevel, hvis du ikke skal ind nu her, og du først vælger at melde dig til sommer, så vil jeg sige, hvis du vel og mærket har pengene til det, eller nogle søde forældre, betal dig til de kursusser, som du måske ikke vil få ud ved klinikken. Der er nogle klinikker, der betaler for deres elever, for at de kan få de her forskellige kursusser. Men jeg tror bare, det gør en mere attraktiv. Nu har jeg ikke selv nogle kursusser, man har nogle kursusser, jeg gerne vil have taget. Og de skal jo så bare tages nu her i stedet for. Men jeg vil sige, at det er en god idé at have dem inden, for det gør det måske lettere for dig at finde en elevplads. I den forrige video fortalte jeg også om påklædningen på skolen, og at det jo skal være sort, det hele. At det var en god idé, at man havde en top på frem for en t-shirt, hvis man ikke kunne lide at smide tøjet. Glem alt om det, fordi du kommer til på et eller andet tidspunkt at smide alt tøjet. Det har vi gjort, og til sidst vender man sig til det. De sidste måneder af hele ens forløb, der lever man mere eller mindre uden tøjet på. Det kommer til at være sådan, at man har 3 timers behandling, som er det selve grundforløbsprøven går ud på. Det er en 3 timers behandling, du får en model, som du så skal behandle i 3 timer. Og det er det, man så øver i slutningen af ens skoleophold, sådan så man er klar til selve prøven. Så den ene dag ligger du som model og skal have forskellige behandlinger, så bytter man om den næste. Og nogle af dagene, så når man at bytte på selve dagen. Det kan virke som lange dage lige i starten, men når man først kommer i gang, så er det slet ikke så slemt alligevel. Men ja, så glem alt det der med, hvis du ikke bryder dig om at smide for meget tøj, for det kommer du til. Så du kan lige så godt lære det fra starten af. Tøjet bliver smidt. Men der er selvfølgelig, altså man passer på hinanden, og man er som en lille familie i det. Nogens bryster har man set, andres har man ikke set endnu, fordi man er til at komme til at gøre en fejl, hvor tæppet ryger for langt ned, eller man ikke lige får hævet godt nok op i det ene eller det andet. Så allerede forbered dig på det nu. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det i forrige video med hensigt på pensler og make-up-brug og sådan noget. Jeg synes, det er en fin ting, hvis man har investeret i pensler forinden og har nogle fine pensler, man kan bruge til de dage, hvor man lærer make-up. Men til selve prøven må du alligevel ikke have nogen af dine egne ting med. Så hvis du er en, der ikke rigtig går så meget igen op i make-up, så synes jeg, det måske er dumt at begynde at købe pensler til de her ting. Men igen, så jeg tror, følg efter, om du føler, der er behov for det. Men det er ikke noget, der altså du skal have med til selve prøven. Så reelt set er det lige meget, om du køber et nyt sæt pensler eller ej.
Og ja, som jeg sagde i videoen med forberedelse til kosmetik og uddannelsen, spar nu de penge op. Jeg regner ikke med, at det bliver lavet om. Det tror jeg ikke. Din kittel koster penge. Dine bøger koster penge. Og du kommer nok til at bruge penge på noget sort tøj, hvis du ikke allerede er en af dem, der har masser af sort tøj. Og nok også på flere produkter. Man kan ikke lade være, når man først kommer i gang. Men jeg skal prøve forskellige ting. Sådan så man finder ud af, hvad der passer til en selv. Så ja, husk nu at få sparet penge op. Jeg ved godt, det kan være rigtig svært, hvis man også gerne vil have alle de der forskellige kursusser. Og måske også bor alene og ikke hjemme ved mor og far mere. Så er det rigtig, rigtig svært. Men spar nu de penge op. Så ja, det var alt, hvad jeg havde for den her gang til noget mere forberedelse til, hvis man vil uddanne sig som kosmetiker på Syddansk Erhvervsskole. Hvis der er flere spørgsmål, så efterlad dem gerne i kommentarfeltet nedenunder, fordi jeg besvarer dem rigtig, rigtig gerne. Jeg kunne måske godt selv have brug for lidt hjælp, viden, inden jeg startede, men det er gået fint alligevel. Så hvis du har nogle spørgsmål, så efterlad dem gerne. Ja, indtil vi ses næste gang. Ha' det godt. Hej hej.